Vores hensigt med projektet er at finde ud af, hvorfor der er så meget iltsvind og hvordan vi kan mindske det. Derudover vil vi lave et forsøg om, hvor meget nitrat der er i forskellige vandprøver. I forsøget lavede vi først 7 prøver af KNO3-opløsning og vand, hvor vi kendte koncentrationen af nitrat. Derefter havde vi 4 prøver af henholdsvis Østeråvand, Limfjordsvand, en vandprøve fra Rensningsanlæg Vest og en prøve fra vores vandhane. For at bestemme koncentrationen af de 4 prøver lavede vi en lineær regression af de 7 kendte prøver. Vi fjernede 2 punkter, da de afvigede for meget, og derudover fik vi en lineær forskrift, hvor vi kunne indsætte vores målte absorbanser på Y's plads. Det vil sige, at Østerå fik et nitratindhold på 14,6 mg per liter. Limfjorden fik et nitratindhold på 1,8 mg per liter. Rensningsanlæg Vest fik et nitratindhold på 8,4 mg per liter, og vandhanens vand fik et nitratindhold på 17,4 mg per liter. Der er 3 forskellige kredsløb. Det korte, det lange og det længste. Det korte falder der nedbør over havet, så fordamper det og fortætter. Det lange er der nedbør over land i floder og søer, så siver det ned i grundvandet, og så fortætter det. Det længste er der nedbør ind over bjergene, så siver det ned i bjergene, ned til grundvandet, og så fortætter det. Der falder mere nedbør i den vestlige del af Danmark. Grunden til, at der falder mere nedbør i den vestlige del af Danmark, er fordi Vesterhavet fordamper og bliver til skyer, som driver ind over land, på grund af, at der er vestenvind. Når skyerne kommer ind over land, bliver de presset opad, hvor skyerne afkøles og mættes. Derefter kommer der nedbør. Det meste af nedbøren falder derfor i den vestlige del af Danmark. Man kan betragte det som en svamp, der kommer ind, og jo længere man trækker den ind og vrider den, jo mindre vand vil der være tilbage. Når man renser spildevand, skal det igennem 3 forskellige processer. Mekanisk, kemisk og biologisk. Den første proces er mekanisk. Der kommer vandet på rensningsanlægget, så møder det en rest, der fjerner alt det, man skyller ud. Så tilsætter man jern-3-klorid, og så kommer vandet i store bassiner, hvor man bundfælder uønskede stoffer. Og så anden proces, det er kemisk. Der fjerner man fosfaten. Fosfat stammer fra vaskemidler. Man fjerner det med jern-3-klorid. Jern-3-ioner og fosfationer reagerer med hinanden, og så danner de jern-3-fosfat. Så går det fra en vanlig opløst til fast form. Ioner finder sammen i et iongitter, så når stoffer falder ud, dannes der bundfald. Så tredje og sidste proces, det er biologisk. Og der er formålet at få bakterier til at fjerne organiske stoffer og kvælstofioner. Organiske stoffer er f.eks. madrester. Det sker i store bassiner, hvor der bliver ført luftbobler gennem spildevandet. Der er 2 forskellige randzoner. Der er den traditionelle randzone og den intelligente randzone. Den intelligente randzone er den, vi ser på billedet. Landmanden spreder næringsstoffer ud på marken, og de næringsstoffer, som afgrøderne ikke bruger, løber ned til drænrøret. Og drænrøret løber der ud i grøften, hvor at næringsstofferne løber videre gennem jorden og møder træerne. Og træerne samler næringsstofferne op og bruger dem. Vandet løber videre ned til vandløbet uden næringsstofferne, så det rene vand løber ud i vandløbet. Så har vi kigget på for eksempel, hvad gødning har at sige, gødning på markerne, og der har vi fået nogle data, som viser, hvor meget kulstgødning, der er blevet brugt i Danmark i perioden fra 1984 til 2014. Og der har vi så lavet en lineær regression over 3 forskellige stoffer, og det er så for eksempel fosfor, kalium og kvælstof. Og vi kan se, at den lineære regression for fosfor, der kommer ligningen til at hedde y lige med minus 1,3632 x plus 44,706. Den for kalium kommer til at hedde y lige med minus 3,3042 x plus 130,97. Og den for kvælstof kommer til at hedde y lige med minus 8,5546 x plus 407,11. Og hvis man så laver nogle beregninger på dem, så kan man så se, at i det år, vi vil være fri for brugen af kunstgødning, vil være for fosfor, det vil være i 2016, og for kalium, det vil være i 2023, og for
kvælstof vil være i 2031, hvis vi går altså ud fra, at den her tendens den fortsætter så langt frem i tiden. Så man kan sige, at i 2031 vil vi være fri for brugen af kunstgødning. Og så har vi også lavet en, hvor man kan se dem samlet for, hvordan at de falder. Og den øverste, som er grøn, det er for fosfaten, og den blå, det er for kalium, og den røde, det er selvfølgelig for kvælstof. Og man kan se, at det, der falder mest markant, det er brugen af fosfor, som hvilket også har store konsekvenser for vores vandmiljø, hvis de når siv derud og ikke bliver optaget af planterne i marken. Og vores konklusion, den lyder derfor, at der er problemer omkring iltsvind, men de opstår først i det sekund, der kommer for meget af næringsstofferne. Fordi næringsstofferne er nødt til at være der for, at planterne de kan danne DNA og proteiner. Så hvis de ikke var der, så ville der jo lige pludselig blive mangel på føde, for eksempel for dyreplankton ude i vandet. Men man kan så også sige, at det bliver et problem, lige så snart der kommer for meget, blandt andet fordi der kan komme iltsvind, og man kan også sige, at det samme er hovedsageligt for landbruget og for vores spildevand, fordi at vi kommer til at lede for mange af de her næringsstoffer ud i vores vand. Og man kan se, at randzonerne er en måde at hjælpe på, hvordan vi skal løse problemet for, at der kommer mindre ud, og den intelligente er jo så den, der er bedst indtil nu, mest effektiv. Og vi kan jo så også se, at ifølge de matematiske beregninger, at brugen den falder markant. Og noget sjovt, vi synes, der var med det her forsøg, vi viste først, det var jo sådan set, at der, hvor der var mest nitrat per liter, var egentlig i det vand, som vi tog direkte fra vandhanen, og ikke eksempelvis ude fra Limfjorden.